2, 3. Hej Signe! Hej Signe! Hej Signe! Hej Signe! Hej Signe. Hej Signe. Hej Signe! Hej. Hvad så? What up? Hallo. Ja. Hej Signe! Christine, Mathilde og mig, vi er medvirkende i den her video til dig, Birdsong. Mit bedste minde med Signe er sådan, altså der er ikke noget bestemt, det er mere sådan alle vores oplevelser og sådan noget i en helhed. Det er sådan det, der gør det til minder. Der er mange. Ja, rigtig mange. I hvert fald så mig og Mathilde står nok til far på Rønbjerg, og vi boede i hytte med. Altså selvfølgelig andre piger, og der var vi bare sad og snakkede om nat i virkelig mange timer, og bare sad og snakkede om alt der ikke til. Fordi Signe, hun er så åben. Altså, vi har ikke kendt Signe sådan så lang tid, men den måde hun snakker på, den måde hun åbner sig op på, det er bare... Det er Luxe Life. Ja. Vores bedste minde, det er helt klart første gang, vi kyssede. Det bedste minde, det var, da vi havde ekstra tysk, og vi kæmpede om at få den der pude der, hvor du væltede på gulvet, og du smadrede det hæftigt. Det var rigtig sjovt. Mit bedste med Signe, minde med Signe, det var det begge to, vi havde glemt vores idrætstøj til idræt. Og så sad vi over på sådan 2 skærme og snakkede om det. Mit bedste minde med dig, det er 100 p. Alle de gange, vi har sat et bus sammen. Det er mega sjovt. Og vi har haft så mange gode minder, så det er umuligt at vælge det bedste minde. Mit bedste minde med Signe, det var nok på Rønbjerg, da det var, hun tog min sko. Så jeg skulle rundt i hendes grimme, pivede hummelsko. Mit bedste minde med dig, det var da vi var nede ved havnen, og vi hoppede i sammen. Og mit bedste minde med dig, det var nok ved ekstra tysk, hvor det var, vi var i gruppe sammen, og vi havde det for sjovt. Hvor vi blev rundt. Jeg har mange minder med dig, Signe, men jeg tror, det bedste minde, det var, at du sendte mig Freja, og du blev så sur over, at du fik en gave til Jeppe. Mit bedste, det er nok, at da vi i geografitimen med Claus, da du skulle fremlægge om Kina med din gruppe, det var du ikke så god til at tage seriøst overhovedet. Så det var meget sjovt. Bare hendes timer med Claus. Ja, alle timer med De var Claus. gode. De faldt. Altså mit bedste minde med Signe, det har nok helt klart været alle de gange, vi har sådan været i gruppe sammen i ekstra tysk, hvor vi bare haft det mega sjovt, og vi har bare grint og ikke lavet noget som helst, og ja, piger var bare mega sur mega mange gange. Og ellers har det nok været, når jeg har været nede og sent spille håndbold nogle gange, når jeg har været sammen med det, så vil jeg tage sat bagefter og snakke sammen, mig med og Signe. Det er også mega hyggeligt. Det sjoveste, du nogensinde har gjort, Signe, det er at være dig selv, tror jeg. Du ved ikke, du gør bare nogle sjove ting. Du siger nogle sjove ting og Din og Rikkes fremlæggelse i geografi, den var ret sjov. Men du laver sjove ting hele tiden, så det kan også være noget af det, du bare siger. Det er også sjovt. Ja, jeg tror... Hvor ligger Kander der? Hvad ved du? Jeg tror sgu ikke, jeg kan sådan sige én ting, som har været det sjoveste, fordi du gør simpelthen, du gør noget sjovt hver dag, jo, så det bliver svært at vælge én ting. Der var en gang i 6. klasse, så tabte vi penalhuset, vi havde en Marie. Så sagde hun, så begyndte du at flække i grin, og så begyndte hun at græde. Det er simpelthen pisse sjovt. Ja, det var fandme godt. Jamen, Signe, i klassen, der er du nok hende, der altid kan komme en eller anden dum kommentar, så alle kommer til at grine. Du løfter humøret op, og man kan godt mærke, at du mangler. Du får altid alt til at grine. Nå, men jeg synes, du er et af klassernes midtpunkt, i hvert fald en stor del af tiden, på grund af, du har altid gang i et eller andet. Og ja, så man skal holde lidt øje med dig. Den skøre person, der er inde i klassen. Ja, hun er sådan. Den mest smilende. Den sjoveste klassekammerat, tror jeg. Positiv. Ja. Du er en person, som spreder meget glæde i klassen, og du sådan er med til, at vi altid har det sjovt og sådan noget. Ja. Signe, i klassen er du den smilende, glade og grinende pige. Du er den, som løfter humøret altid. Og ja, du er hjælpsom, vil gerne hjælpe alle. Og så griner du stadig meget.
Ja, jeg synes, det er, sådan, det er sjovt at være sammen. Altså i klassen, der er det sjovt at være sammen med, og du er der sådan altid, ja, du er midtpunktet også. Mange gange i hvert fald. Ja, du gør et eller andet humør i klassen. Det er altid sjovt, når du er i nærheden, og der er ikke så mange problemer heller, og du er bare en stor person i klassen. Altså man kan godt mærke her, hvor du ikke har været her, fordi du er sådan en, der altid, hvis jeg bumstille i klassen, så siger du en åndssvagt, så man kan få alle til at grine, og du er bare sådan glad og smilende, og også positiv. Du ser meget selv negativt på tingene, så det er meget sådan opmuntrende og sådan noget. Signe, hun er klassens humørbombe. Det er hun bare. Hun er pisse sjov og pisse sød og altid mega smilende og grinende. Enig. Hvis jeg skal beskrive dig, Signe, så vil det være glad, energisk og ledig. Du er sygt stadig. Signe, hun er herlig. Ej, hun er en humørbombe, som sagt. Så hun bare sådan altid sjov. Hun er altid glad. Ja. Hun er bare dejlig. Herlig. Og så er hun let at snakke med. For eksempel, der var det jo på Rønnebjerg, der var hun bare sådan, altså man kunne bare snakke med alting om. Sød, charmerende og dejlig. Sjov og god humor. Og så er du lidt bad. Sød, sjov og smuk. Så skulle jeg sige, at med 3 ord ville nok være smilende, glad og fantastisk. Ja, 3 ord. Jeg tror ikke, man kan beskrive dig på 3 ord. Du er sjov. Du er også seriøst. Du er dejlig. Du er lidt komiker. Det var 4. Ja, det er lidt det samme. Ja. Signe er sød, flink og altid godt humør. Signe, du er sød, dejlig og sjov og sammen med. Glad og virkelig en humørbombe og ja, fantastisk. Altså, ja, skide sjov. Sjov, sød, smilende. så 3 ord. Signe, du er sød, sjov og altid smilende. Ja, du er altid smilende, og du har en virkelig, virkelig god humor, og du er meget åben. Du er sød, sjov, og du er kratte med hyper. Du er fantastisk, smuk og ubeskrivelig. Sød og smilende og hjælpsom. Jeg vil nok sige humørbombe. Altså en skråstreg altid glad og dygtig. Altså sådan angående skole og sådan noget. Jeg har altid synes, Signe var mega klog og sådan. Og så var hun bare skide sjov. Ja. Signe, hvis jeg skulle spørge dig med 3 ord, vil jeg nok sige, at du er sød og hyper. Og så er der også stadig. Hvis jeg skulle beskrive dig, så du er dejlig og sjov og altid glad. Jeg synes, du er sådan en mega herlig pige. Ja, mega skøn. Og så bare herresjov. Ja. Det bedste ved dig, det er nok, at du altid er sjov og smilende. Du kan simpelthen grine af alt, og det er seriøst fantastisk, at vi har sådan en person i klassen. Det bedste ved dig, Signe, det er, at du altid kan få alle til at grine og græde af grin. Men og at du altid er glad og hjælpsom, og ja, du er der altid for en, hvis det er, du støtter altid. Det bedste ved dig, det er, at du altid kan få mig i godt humør. Og du er kratte med mærkeligt, men det er på en god måde. Det bedste ved dig, det er, at du altid får mig til at grine, og ja, at du får mig godt humør, når jeg er ked af det. Det bedste ved Signe, det er nok humor. Ja, hendes humor. Altså det må man bare overhovedet ikke tage noget seriøst nogle gange. Det er virkelig bare. Det er fantastisk. Det er godt. Din humor, ikke også? Den er virkelig dejlig. Og så er du en dejlig person. Og så er du sød. Du er virkelig en humørbombe uden lige. Du
hele tiden sjov, og du griner hele tiden. Det er så sjældent, du er sur og trist. For mig, Signe, er du en bedste veninde, som jeg kan rigtig meget mere med end kun bedste veninde. Så jeg vil sige næsten en søster eller sådan et eller andet. For mig er det nok en rigtig god veninde, som altså, vi bruger meget tid sammen i skolen og sådan noget. Jeg synes, ja, det er bare rigtig sødt. Veninde. Veninde. Ja, god veninde. En god ven. God. Altid sød hos mig. For mig er Signe en af mine bedste venner. Hun er altid sød, sjov og positiv at være sammen med. Når hun ikke er i klassen, er det bare ikke det samme. For mig er det nok også min bedste veninde. Altså, vi kan snakke om alt sammen, og det gør vi også. Altså, jeg lærte faktisk Signe at kende gennem Mette, inden de kom her til skolen fra Sjønhejse, fordi vi var sådan sammen. Okay, det var mega vigtigt, men jeg ellers kender jeg fra skolen til Sjønhejse. Det er sådan lidt det samme med mig. Altså igennem har været sammen lidt med Mette og set hende spille håndbold og sådan noget, og så snakker vi lidt sammen. Og så ellers har det været sådan nogle gange, hvor man bare sådan har set hende sådan alle jer fra Sjønhejse, og så er det jo bare igennem skolen, så man bare snakker med hende igennem skolen. Jeg kendte dig lige siden, at jeg startede på Sjønhejse skole for lang tid siden. Jeg ved ikke, hvor mange år det er siden, men det er lang tid siden. Jeg kender dig fra Sjønhejse, og jeg kan huske, første gang jeg mødte dig, synes jeg, at du var pisseirriterende, undskyld, men du stjal min bedste veninde og min venindehåndskæde. Så jeg kunne ikke lide dig, og du slog mig også sammen med Freja, og var faktisk rigtig ond mod mig. Men nu er vi venner, eller veninder, så det endte jo godt. Ja. Jeg kender dig, Signe, fra 4. klasse på Sjønhejse skole, hvor jeg kom med min høje hestehale og meget høje stramme hestehale og min guldtaske. Jeg vil sige, at jeg kender dig fra børnehaven. Kan ikke huske, da vi mødtes. Du har bare været der. Jeg kender dig, Signe, fra skolen. Ja, da du kom over når jeg kom fra Sjønhejse. Der havde vi ikke rigtig mødt dig før. Men så kom du. Jeg kan huske, at jeg mødte dig på månen, Signe. Det var første møde. På månen. Ja, jeg kender dig fra skole. Så meget udover. Du har sagt til mig et par gange. Ja. Jeg kender dig fra håndbold. Hvor vi snakker ikke så meget sammen, der tror jeg ikke. Det kan jeg lang tid. Og så kender jeg dig fra skolen, hvor vi begynder at lære at kende lidt ekstra tysk. Jamen, jeg kender dig også fra skolen. Så jeg kender ikke. Jeg kender ikke, når jeg på skolen. Da hun kom her med alle de andre Sjønhejse i 7. klasse. Busfolket. Ja, altså jeg har først lært at kende som slutningen af 7. klasse. Foråret i 7. klasse, tror jeg. Efter vores klasse er blevet slået sammen. Jeg lærte dig også at kende i 7. klasse, da Sjønhejse kom til. Nej, Excuse me and welcome to today's news. Today we got Matilda and Christina as a guest here. Hej, Så sygt. Okay, drenge, kan vi komme ned? Ja. Oh my god, så tager jeg bare al shinen. Hej Signe! Velkommen til video. Skal vi så tage det hele op? Nej, bedste veninde med dig. Jeg går out of this. Nå, okay. Ringer mig på mobilen. Er den noget galt? Så hold lige kæft. Skole! Skål. Signe og din lille spasser. Det må nok være... Okay, vi tager den. Signe, vi har mange. Det er lige meget, mand. Jeg ved ikke, hvad... dør. Den oplevelse på månen, så har vi bare været like this. Gider du godt lade være med at snakke for mig? Det er nok mig, der har mødt hende på månen. Nu skal du bare tage din skole, og så skal du bare passe det sammen med Signe, fordi det er der, du mødte hende. Så du vil tage månen ned i din baglom, og så vil du passe. Jeg kan ikke arbejde med det her.